sammen, og velkommen til den her video. Jeg har ikke lavet nogen video i ret lang tid, og det er ret dårligt. Men jeg vil begynde igen. Så jeg starter i dag med min veninde. Og ja, vi skal taste-teste. Så vi skal taste-teste på sådan en her. En KitKat. Og nogle Pringles, der er 3 tiger stærk med chili og ost. Ja, vi har ikke særlig meget mad med, eller sådan snack med i dag, for det her var det eneste, vi lige havde. Jeg vil bare lige sige, måske kommer der en part 2 Ja. i forhold til det, så måske prøver vi kun den ene ting nu. Men vi skal bare starte med Pringles med. Ja. Jeg kan ikke åbne. Den er godt. Ej, det er Ej, du lugter en. Har lidt duft af ost. Okay. Okay, 3, 2, ja. Er I ret god? Vi tager dem lige alle chipsene. Fail. Vi tager dem lige alle chipsene, det skal ja. Okay. Ved du hvad bliver af chips? Okay, jeg tænker, at vi skal tørre sengen lidt af. med det Ja. her. Ej, God og så start på kaster jeg videoen. chip ned i din taske. Jeg synes, det er en lille chip. Okay, ja. Bare spise svatter med chips, kan jeg lige så godt sige. Mens de lige sidder og snakker om videoen, kan jeg også lige sidde og snakke om videoen. Lidt. Husk at gå ned og like og subscribe, så bliver vi mega glade. Okay, vi spildte lidt chip, så Lidt meget? ja, lidt meget. Men Nu skal vi så smage på den her KitKat med citron. Ja. og chokolade. Ej, den er snart. Ej, den her. Ej, hvor fanden hvid. Er det hvid chokolade? Det tror jeg. Ja, det må finde Det var ikke så fanden Nej. Cheese. eller chokolade. Chocolate. Ej. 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 Ej, jeg bruger for vand. Ej, Nej, gør det. Jeg kan lige på chipsen ikke for dig. Hej igen alle sammen. Ja, Alfa kunne ikke særlig godt lide det. Jeg synes faktisk, det var okay. Og vi glemte helt at rate det. Fra 1 til 10. Så Alfa, hvad kunne du lide ved chipsene? Helt klart en 10'er. Så gode. Elsker dem. Jeg giver dem en 9,5. Jeg giver KitKatten 8 ud af 10, og min veninde giver KitKatten 3 ud af 10.